og lidt lang i hang. Den klejser støj med nakken på når hvid. Sommer kom nu hvid. Nu er det for. En tidlig morgen, da jeg har loven. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. En tidlig morgen, da jeg har loven. Blev jeg liggende i min seng. Og da jeg vågnede, var solen morgen. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Da jeg vågnede, var solen morgen. Og en tordenvejr brød løs. Så jeg blev bange, jeg er temmelig bange. Bella ciao, bella ciao. Hey! Det gør dig. Se nu der, Sid. Hænger op, det er røveri! Hov! Jeg kom først! Det er lige meget, for jeg har ikke nogen penge. Det har jeg sgu da heller ikke. Hvorfor fanden tror du, der står og rører for mig? Nej, det kan jeg ikke. Det er da lige meget. Hyt med, hvad du har, du. Selv hyt med, hvad du har. Jeg tæller til 3, og så skyder jeg. Så tæller jeg til 2. Så skyder jeg. Så tæller jeg til 1. Så tæller jeg slet ikke. Så ved jeg ikke, hvornår du skylder. Nulputte, det ved du nemlig ikke. Haha! Hænger op, det er et røveri. Hold kæft! Jeg tæller til 10, og så skyder jeg. Ha! Ha! Ja. 1, 2, 3, 4. Nu er jeg altså gået i gang. 5. 10 stille, jeg kan godt tælle selv. 6, 7. Hov! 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 Du glemte 5. 10 stille, jeg kan da godt tælle selv. 7, 8. Altså, han har sagt 7 2 gange. Det gør der ikke noget. Han kunne bare starte forfra. Altså, han har sagt 7 2 gange, det er noget hoveri. Jeg vil bare starte forfra, så. Så op. Bare fordi den der idioten ikke kan tælle, så skal vi ikke stå af hinanden. Jeg kan da godt tælle. Tig stille. Ja. Han behøver jo ikke at tælle. Han kunne jo bare... Han kunne bare sige tik. Tik? Tik? Hænger op, eller jeg tigger. Tigger? Du kan ikke bare stå der og tigge. Er du en ur måske? Hvor meget tigger du til? Jamen, jeg tæller bare til 10. Aha. Okay. Tik. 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 Nu kan jeg da godt nok ikke lige huske, hvor jeg kom til. Jeg vidste det! Jeg vidste det! Hallo, hvad så med dig? Hvad så med det med? Ja, jamen det er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og 10, tænk til 10. Ja, og skyd dig selv. Hvad så med det med helt med penge? Ja, men altså,
stoppe det der. Jeg skal nok finde jer meget penge. Og en gammel dame der. Hænderne op, gamle dame, eller jeg tækker. Hvad? Jeg siger, hænderne op, eller jeg tækker. Hvad siger du? Hænderne op, eller jeg tækker. Så er noget svineri! Få dig et ordentligt arbejde!